Et lille sprog, det kan være stærkt isolerende for små børn, og det kan have konsekvenser for dem langt ind i fremtiden. Og det er grunden til, at vi siden 2012 igennem vores projekt Læseleg har arbejdet for at styrke børns sproglige udvikling og relationer. Programmet det er baseret på dialogisk læsning, som er en rigtig god metode, og vi ved fra følgeforskningen, at Læseleg det virker. Vi ved også, at pædagogerne er glade for den hjælp, som programmet tilbyder. Men vi ved også, at vi kan gøre endnu mere for at fokusere programmet, så det bedre når de sprogligt allermest udfordrede børn. Hos Egmontfonden er vi glade for at kunne bidrage til, at alle små børn får en god start på livet. Det gælder ikke mindst de udsatte små børn. Og i deres start på livet er en god sproglig udvikling altafgørende. Vi har derfor også tiltrådt Småbørnsløftet, som har et mål om, at alle små børn får en god og tryg og udviklende tid de første 1000 dage af deres liv, men også at de er klar til at kunne starte i skole. Og for at være klar til at starte i skole og for at få et godt børneliv, er det altafgørende at have en god sproglig udvikling.